Så gik starten til dagens sidste leg. Her det er ridderlejen. Lansen skal fanges og ramme en af de gule. Tilbage med Lansen, afleverer i holderen. Og hvis noget vælter, så er det rytteren selv, der skal rette det. Godt, Trine! Godt, Karoline! Så kan jeg se nogle hvide hattebånd på bane 1 og bane 3, tror jeg. Over på bane 4 kom der også et hvidt hattebånd. Der skete en lille fejl ude på bane 5. Og så er det jo sådan her i Pony Games, der må man jo gerne have hæppebord. Dem har jeg så også fået lige bag ved mig. Og jeg er faktisk også så heldig, at dem, der står lige bag ved mig et hæppekort, de har jo også vundet over på Vilhelmsborg her, så de er jo Danmarksmestre i det. Intet mindre. Det kan jeg så også godt høre på min hørelse, især på højre øre. Og så fik vi da alle rytterne